Til den tekniske gennemgang af produktet har jeg Jens Klitgaard fra Symmetri, og for kundecasen står Rasmus Slot Hansen fra Ruber Arkitekter. Undervejs kunne jeg godt tænke mig at stille jer nogle spørgsmål, så vi kan få en idé om, hvad I er for nogen. Og i virkeligheden så vil jeg, før jeg lige går videre og lægger ordet over til Jens, så vil jeg give jer mulighed for at lige komme med noget besvarelse på den første her. Om I anvender dagslysberegning i forbindelse med bygningsdesign i dag. Mens I lige svarer på det, så har jeg nogle sådan rent tekniske oplysninger. Der vil være mulighed for at stille nogle spørgsmål gennem chatfunktionen, og vi vil efter hvert indlæg se, om vi kan tage spørgsmålene op. Så vil jeg sige, at webinaret det bliver optaget, og at de vinduer, I ser i jeres browser, de kan rykkes rundt efter behov, så I kan få det, som I gerne vil have det på den måde. Hvis vi kigger på, nu skal vi se, om der kommer nogle besvarelser ind på det her, og det er der. Og ikke overraskende må man sige, at der er rigtig mange, der bruger dagslysberegning i forbindelse med bygningsdesign i dag, og det vil jo også være naturligt, når du deltager på det her webinar. Så vil jeg overlade ordet til Jens Klitgaard. Værsgo, Jens. Jo, tak. Jeg skal lige være sikker på, at min præsentation den kører på skærmen. Det jeg skal fortælle lidt om, det er selvfølgelig det her Navigate Daylight, men også nogle af de krav, der bliver stillet, når vi skal lave dagslysberegning. Så skal vi lige være sikker på, at det kører. Jeg hedder Jens Klitgaard, og jeg er BIM-konsulent her hos Symmetri, og jeg har været her i et års tid cirka. Jeg er landet ind i Navigate-pakken, de her softwares, som vi selv udvikler. Der har jeg noget medansvar i det der er de generelle værktøjer, arkitektdelen, og så også den her Navigate Daylight-pakke. Derudover så underviser jeg i Revit, og det er både projekter, og det er også families-generering, og så har jeg også en lille ting med noget 3D-studie Max, hvis der er nogen, der skal få kurser i det. Så BIM-modellering og visualisering, det er også noget, som jeg arbejder lidt med. Men lad os prøve at kigge på det her Navigate Daylight. Sådan rent overordnet, så kommer jeg igennem en teknikdel. Vi kommer til at kigge lidt på software. Vi kommer til at kigge på krav fra bygningsreglementet. En lille smule om beregningsteknikken, der ligger til grund for det. Ikke så meget. Og så tager vi en lille demonstration af selve software. Vi kigger på resultaterne fra, og så har vi en lille ting omkring Daylight som designværktøj. Det vil jeg ikke snakke så meget om, udover det, der lige ligger i demoen. Det er der, vi har Rasmus med. Han har noget erfaring med at bruge det i arkitektbranchen eller i et arkitekt-workflow. Man kan sige sådan rent traditionelt, hvis man skal lave verificering af dagslysniveauer i et rum, jamen så kunne man i hvert fald i gamle dage, da jeg var studerende, der sad vi og lavede håndberegninger af det. Det er der måske mange, der gør endnu, enten som ren håndberegning på papir, eller med et Excel-ark som hjælp. Den måde, man så vil gøre det på, det vil typisk være at gå ind og kigge på et grænsetilfælde. Det vil sige, at man vælger et kritisk rum, altså der, hvor der måske er det laveste, man forventer det laveste lysniveau, og så beregner man på det for at eftervise, at man overholder det. Antagelsen skal være, at har man overholdt det i det mindst belyste rum, jamen, så har man nok også overholdt det i andre rum. Udfordringen med det er, at man skal dels ind og måle op på de forskellige geometrier, man har, så det bliver tidskrævende, og ikke mindst når man begynder at lave designændringer, så skal man jo lige pludselig opdatere sine beregninger. Så jeg vil sige, grunden til, at man skulle gå over og bruge simuleringsværktøjer, uanset næsten hvilken type, jamen det er jo stadigvæk for at verificere eller eftervise overholdning overholdelse af kravene for byggelovgivningen. Men der, hvor man kan bruge det effektivt, det vil være, at man hurtigere kan komme frem til nogle beregninger, altså få nogle resultater ud, som man kan bruge. I forhold til det, vi kommer til at kigge her på i Navigate, jamen så vil man kunne bruge det allerede i designfasen, fordi simuleringsværktøjet, det stiller ikke nogen store krav til kendskab omkring de parametre, der skal puttes ind i beregningen. Man kan sådan set bruge det, selvom man ikke er rutineret dagslysberegner.
og på den måde få det med relativt tidligt i en designproces, og også, man kan sige, sidder man i en situation, hvor man er nødt til at vente på en ingeniør for at få nogle beregninger, så kan man nu gøre det selv, og på den måde få det ind, uden man skal spørge andre om resultater. Grunden til at bruge Navi8 Daylight, softwaren er lavet, så den passer til forskellige lande, det vil sige, at vi overholder forskellige standarder. Det er en indstilling, man laver inde i softwaren, så vi har også en standard, der passer til de danske forhold. Softwaren kører inde i Revit, så det vil sige, man skal ikke eksportere sin geometri ud til et eller andet specialformat. Det hele kører som en pakke inde i Revit, altså som en del af de her Navi8-pakker. Derudover så har vi det, der hedder designforslag. Hvis man har nogle rum, hvor softwaren kan gå ind og genkende nogle egenskaber, som man kunne ændre på, så vil der komme en lille kommentar til ting, man kunne ændre eller rette for at komme til at overholde krav. Og derudover så får man en rapportering ud. Man får selvfølgelig noget data ud omkring de simuleringer, man laver, og man får også noget visualisering, som man også vil kunne bruge i verificeringen, men også i en designproces. Softwaren er relativt ny. I 2019, der har vi kunnet lave det, der hedder en dagslys, eller daylight ratio hedder det i engelsk sammenhæng. Jeg har oversat det til dagslysgrad. Jeg ved faktisk ikke, om det er en term, man bruger på dansk, men det er det, der ligger op af den her 10%-regel, som man kan bruge til at eftervise på simple rum. Fra 2020 har der været en funktion også, som understøtter dagslysfaktoren, som er en lidt anden beregningsmetode. Jeg kommer til at fortælle lidt mere om begge to, og begge dele kører inde i selve Revit-interfacet. Dagslysgraden, eller daylight ratio, det er et procentforhold, kan man sige, mellem gulvarealet og vinduesarealet. Så det er sådan en ren geometri, man kigger på der. Hvis vi prøver at springe videre til dagslysfaktoren, så er det jeg ved ikke, om man skal kalde det lidt mere teknisk tilgang til det, men der har man kigger på en referencehimmel, det vil sige, at man har et lysniveau, som man bruger som beregning, og så kigger man på, hvor meget lys, der kommer ind gennem de vinduesåbninger, man har, altså simpelthen ved at lave nogle beregninger. Og det kommer vi også til at kigge på. Den er lidt sværere, vil jeg tro, at lave i håndberegning. Der er den anden lidt mere simple, dagslysgraden, måske at foretrække. I Navi8, der beregner vi værdierne, hvor man kan sige, i eftervisning, så kunne man måske have været nødt til at gå ud og måle et sted. Det er selvfølgelig noget, man ikke kan gøre i en designproces. Det skal man helst have styr på inden. Endelig så er der så nogle små tommelfingerregler. Hvis dagslysfaktoren, vi kan se sidst på fornede, ligger over 5, så kan man formentlig klare sig uden kunstig lys i dagtimerne, og det er bestemt en fordel. Kravene til lysniveauer i en bygning. Der er lidt andre ting end det rent tekniske. Godt udsyn, det er mere sådan en brugeroplevelse, at man skal lave et godt indemiljø til de brugere, man har. Laver man et godt lysmiljø, så sørger man selvfølgelig også for, at man ikke behøver at bruge så meget kunstig lys, og dermed kan man spare noget på elregningen eller på energiforbruget. Omvendt så skal man jo ikke bare sætte store mængder gas ind. Det giver jo nogle andre problemer, som for eksempel risikoen for overophedning eller blænding. Så der er mange ting, som man skal tage stilling til, når man sidder som arkitekt og designer sine vinduer. I forhold til bygningsreglementskrav, jamen, så har vi de her to muligheder, vi kan bruge. 10%-reglen, den som jeg kaldte dagslysgraden, hvor man kan sige, hvis man opfylder, at man har 10% vinduesareal i forhold til det gulvareal, man har i rummet, så er man stort set sikker på, at man får et godt lysmiljø, eller i hvert fald lidt, der overholder kravene. Jeg kigger lidt mere på det i detaljen. Og endelig så har vi et krav om, at der skal være 300 lux ved halvdelen af gulvarealet i halvdelen af dagslystimerne. De to ting kan vi godt beregne på i Revit. Sådan rent praktisk, når vi kigger på dagslysgraden, så kigger vi på arealet, glasarealet, og der ser man kun på selve ruden, det vil sige, at man trækker alle karmen og alt muligt andet fra. Så det vil sige, at man har så et glasareal, og for at korrigere for ting, som kunne ligge ud over det, så har vi nogle forskellige korrektionsfaktorer. Det vil sige, at man kan gange nogle faktorer på, som sænker lystransmittansen, eller hvad skal jeg sige. Vi forringer rudens eller vinduets egenskaber. Det kan være for eksempel en
den første korrektionsfaktor, vi har, den der hedder lystransmittansen. Det er en materialeegenskab, som går ind og definerer, hvor meget lys, der kan komme igennem den pågældende rude, alt efter hvilke mineraler den er bygget op af. Vi har noget omkring væggens tykkelse. Væggen, hvis den er tyk, og vinduet er placeret dybt i væggen, så vil der være noget skyggevirkning i forhold til glasarealet, skyggerne for omgivelserne, træer, nabobygninger og andet, kan også gå ind og påvirke. Så vi har sådan en hel række af korrektionsfaktorer, som vi går ind og ganger på, og det er nogle, som programmet understøtter også. Det er ikke alle faktorerne, der forringer, man kan sige, glasset. Den sidste, den der hedder korrektionsfaktor for ovenlys. Et ovenlys vil typisk give mere, i hvert fald i beregningssammenhæng, mere lys end et almindeligt, man kan sige, lodret vindue, så der ganger vi en ekstra værdi på, så derfor kan arealet i princippet godt blive større end det faktiske, hvis man ganger korrektionsfaktor på. Det man så får, det er et korrigeret glasareal, det vil sige det her AG korrigeret, for her er et referencevindue i. Det er det, som man skal have til at overholde den her størrelse på, at det eller de vinduer, man har, de skal have et større areal end 10% af gulvarealet. Og det får man ved den her, skal vi sige, klassiske beregning. Den understøtter vi i Naviate, og det er også en, som man kan gå til i håndberegning. Men det er klart, alle de her forskellige faktorer, de forskellige korrektionsfaktorer, det er nogen, man skal ind og kigge efter i nogle tabelopslag. Så det vil tage tid at lave. Ja, jeg vil sige håndberegning, der vil det være også være lidt af en omstændig affære. Dagslysfaktoren, det er jo som sagt den her, som kigger på en referencehimmel. Der laver vi en beregning, så rent teknisk så skal man lave et net af punkter, det vil sige, at man laver nogle beregningspunkter i arbejdshøjde. I dansk sammenhæng så har vi en arbejdshøjde, som ligger omkring 70 cm over gulvet. Det passer cirka med en bordplade. Og der skal vi så kunne opretholde eller opnå et lysniveau af 300 lux. Og det er noget, som vi også understøtter. Sådan rent praktisk, så kigger man på en referencehimmel, og det lysniveau, man så måler det op imod, det er de stråler, eller det lys, som kommer ind, dels direkte gennem vinduet, reflekteret fra omgivelserne, det kan være fra nabobygninger igen, og så kigger man også på det lys, som når det her niveau, som eventuelt kunne være reflekteret inde i programmet, ikke i programmet, inde i rummet. Godt. Ganske kort, inden vi kigger ind i softwaren, do's and don'ts. Der er nogle ting, som kan lægge programmet ned. CAD-geometri, det skal man forsøge at få ud af modellen, inden man kører en simulering. 2D-CAD kan den måske godt tykke sig igennem, men 3D-CAD, det giver simpelthen så meget geometri, at det kan få programmet til at crashe. Så sidder man med programmet og får nogle uforklarlige fejl, og det lukker ned, så kunne det være, fordi der et eller andet sted i en family er gemt et stykke 3D-geometri, en DVG eller noget. Så man skal have styr på sine families, når man arbejder med det. Man skal have styr på, hvad der ligger i den, og så selvfølgelig også, at parametrene er lavet rigtigt. Godt. Jeg prøver lige at starte en lille regelskærm her. Den kommer lige ud fra højre. Det jeg har, det er 3 små rum, hvor jeg lige ganske kort vil prøve at vise, hvordan man kører en simulering. Jeg har lidt forskellige tilfælde. Jeg har små 5 minutter tilbage, så jeg kan lige se, om vi kan nå det hele. Men for at køre en simulering, så skal jeg ikke en stueplan, og jeg har et ganske almindeligt projekt her. I kan se, at jeg har et rum her, der hedder rum 100. Jeg har en situation her, hvor jeg har et bagvedliggende rum, og så har jeg ikke om I må se det, men en situation her, hvor jeg har et vindue, som dækker dobbelthøjt rum, eller man siger rum, der ligger på forskellige etager. Alt det understøtter programmet. Om jeg lige når at vise beregning på det hele, det ved jeg ikke, men vi tager i hvert fald den første. Det I kan se, det er et ganske almindeligt rum. Jeg har 4 vinduer. For at køre beregningen, så skal jeg ned og have fat i selve rumfunktionen. Det vil sige det her kryds, der blinker, når jeg er i Revit. Så kan jeg gå op i mit ribbon oppe i toppen af skærmen herovre og starte i Naviate Daylight. Og så kører den en beregning her. Der kommer lige en skærm ind fra venstre her også. Så det går faktisk ret hurtigt. Jeg vil lige kigge ganske kort på de indstillinger, som ligger til grund for beregningen. Jeg skal lige overhente den på en anden skærm også. Det I kan se, man skal indstille, når man starter programmet op, det er dels beregningsstandarden. Det vil sige, i en dansk sammenhæng,
der skal vi have bygningsreglementer. Vi kunne også have taget en af de andre. Sidder man og laver et projekt i et andet land, jamen, så er det klart, så kan man også bruge software til det. Beregningen per, det vil sige, den går ind og kigger i det her tilfælde per rum. Vi kan også kigge på spaces og forskellige andre ting. En rent praktisk ting i forhold til at få simuleringen til at køre. Det er heroppe i glasmateriale. Beregningen kigger efter geometrier, som har de her navne, altså de her materialer. Så det vil sige, har man et vindue, så skal glasset have et materiale, som hedder en af de her ting. Man kan også skrive flere ting til, og så på den måde kan man tilføje materialer, som kan tage med i beregningen. Der ligger lidt prædefinerede ting her. Jeg prøver lige at springe til app-indstillinger. Den udgår kan jeg se på næste version. Sproget dansk, det udgår, som man kun har på engelsk i 21 version, den nyeste, der kommer. Dagslysfaktoren, den lille fane, vi har her, der kan man se, man kan indstille, om man vil køre med en motor, der hedder Radiance, altså en Ray Trace engine, eller om man vil køre med en NVIDIA-beregning. I det her tilfælde, så kan jeg gøre begge dele, fordi jeg har et NVIDIA-grafikkort, men de giver stort set de samme resultater. Der er et par enkelte ting, jeg skal ind og indstille på her. Afstanden fra væggen i en dansk sammenhæng, så skal vi ind og sætte den til 0,5 meter, det vil sige 500 mm. Vi beregner ikke tættere på væggen end det, og så skal vi indstille afstanden mellem beregningspunkterne. De skal typisk være under en halv meter, så den kan jeg sætte til 30 cm. Så er jeg sådan set klar til at køre en dagslysberegning. Der ligger lidt andre ting her, dem springer jeg lige over til en anden god gang. Så starter den nye beregning op igen med de nye parametre. Og hvis jeg lige kort skal sige noget til de ting, som den kommer frem med her, så kan vi se, i første omgang, så har jeg 2 punkter. Det vil sige dagslysgraden, eller daylight ratio. Der har jeg fået et grønt flueben. Så det rum, jeg simulerer på her, det overholder faktisk de her 10%. Dagslysfaktoren er også overholdt. Det kan vi prøve lige at kigge på i den data, vi får her. Lad os prøve at se. Vi har nogle forskellige beregninger her. Jeg skal lige prøve at se. Vi har det beregnede forhold, den parameter, som ligger her. Det er dagslys ratio. Jeg kan se, at den ligger som 10,2%. Det vil sige, det korrigerede tal. Det er over 10%, det er vi tilfredse med. Og så dagslysfaktoren. Der har vi nogle forskellige værdier. Vi har en gennemsnitlig værdi, den skal jeg lige tænke finde der. Gennemsnitlig dagslysfaktor, den ligger på 2,35%. Så der er vi også, man kan sige, det er ikke helt optimalt, men vi overholder kravene i hvert fald. Hvis jeg lige skulle prøve at springe til noget her sidst. Visualisering. Der skal jeg lige finde et vindue, der kommer ind fra venstre. Hvis jeg vil vide noget omkring, hvordan lyset fordeler sig, så kan jeg få hive det her visualiseringsværktøj fra. Der kan I se, i den her indstilling, der har jeg noget information omkring dagslysfaktoren. Så jeg kan gå ind og kigge i rummet og se, at herover omkring de her 2 vinduer, jamen der overholder jeg i princippet det her krav, jeg snakker om, at hvis man kører det 5% eller over i dagslysfaktor, så kan man måske klare sig uden kunstig lyser. Så det er et værktøj, jeg synes, man kan bruge til at gå ind og designe sin vinduesplacering i forhold til, lad os sige, arbejdsstationer, hvis det her har været et kontor. Endelig, det sidste, jeg lige vil vise jer også, når man skal dokumentere sine ting i forhold til andre sammenhænge, til myndigheder eller andet, så kan man trykke på den her knap, der hedder rapport, og dermed kan man eksportere. Nu kalder jeg den bare lige dagslys. Det kan rende, det kører godt. Så gemmer den et Word-dokument ud, og der går lige et ganske kort stykke tid, så kommer der et Word-dokument frem. En rapport, som man i princippet kunne bruge. Den indeholder de data, som man har fået ud af sin simulering her. Nu har jeg kun simuleret på et enkelt rum. Jeg kunne også sagtens have simuleret på flere rum, men jeg kan bruge det som dokumentation for, at i det her tilfælde, at jeg overholder lovkraven her i dagslysgraden, og jeg har også information omkring dagslysfaktoren hernede af. Jeg får også noget information om selve rummet, den vi så fra visualiseringen, og så får jeg noget for de enkelte vinduer her. Og jeg tror, det er sådan set, hvad jeg lige vil vise. Det var en lille hurtig gennemgang af programmet, men jeg synes, det er et godt værktøj, og man behøver ikke de helt store forudsætninger for at bruge det. Det kører ganske stille og roligt.
Godt. Tak for det, Jens. Jeg kan se, der er kommet nogle spørgsmål ind. Vi kan lige tage et par stykker om lidt. Imens vi lige kigger på spørgsmål, så vil jeg også lige stille jer alle sammen nogle spørgsmål, og det kommer her. Så hvis I vil være venlige at svare på det, hvis du udfører dagslysberegning, hvordan foregår det? Og så et par spørgsmål her. Jens, der er kommet dels spørgsmål. Jeg vil tage et her fra Mathias. Der står nu krav på over 2. Hvad er det så for et krav? For det danske krav er til areal over 2B. Nu går jeg væk fra det en årlig autonomi. Det bliver meget teknisk for dig. Ja, det vil sige, jeg tror lige de lidt mere tekniske spørgsmål, dem vil jeg gerne have lov at vende tilbage til lidt senere. Ja, så vil jeg sige, men der kommer også en del spørgsmål. Vi kan også sige, at vi måske kan tage dem og besvare dem efterfølgende, fordi der ligger rigtig mange. Så det synes jeg vil være en god idé at tage spørgsmål efterfølgende, hvis vi kan være enige om det. Ja. I forhold til den her den her spørgsmål til jer, så ser besvarelserne sådan her ud, at cirka halvdelen af de bruger allerede en softwareapplikation, og en del i et regneark, og andre bruger andet. Med det i mente, så vil jeg sende ordet over til Rasmus. Rasmus, er du klar til at gå på? Jeg ved, der har været lidt issues med at dele din skærm. Ja. Men hvis du er klar, så overlader jeg ordet til dig. Jeg vil prøve at dele skærmen og se, om det fungerer. Det kommer ikke. Prøv igen. Nej, okay. Jeg tager det bare. Jeg sidder på en Mac, så det er lidt anderledes indstillet end hvad jeg ellers har prøvet af før. Men ja, som sagt, jeg kommer fra Broborg Arkitekter, hvor jeg har arbejdet siden 2012 og arbejdet til dagligt primært med konkurrencer og idéudvikling i vores udviklingsafdeling. Og her der bruger vi dagslys rigtig meget som designskabende værktøj og rumskabende element, hvor at det egentlig er ekstremt givtigt og ligger til grund for mange af de beslutninger, vi tager i løbet af vores designfaser. Vi bruger som indledende SketchUp som skitseringsværktøj i de indledende faser, men så snart vi går over i projekteringsfasen, bruger vi, som er så mange andre også, Revit til at projektere i, og det her, hvor at Navi Daylight kommer ind. Og der har jeg faktisk taget en case med, som hedder Vesterved Plejecenter, som vi er i gang med at projektere i Brøndby for Brøndby Kommune. Det er et projekt på 15.200 kvadratmeter, som skal stå færdig i 2024. Det er en bebyggelse, der består af 5 H-formede huse, der ligger på et skrånende terræn, som i dag er et rekreativt areal, altså boldbaner og legepladser. Og her der havde vi lidt en vision om, at vi kunne gå ind og lave en overordnet dagslysberegning af hele projektet samtidig. Men på grund af, at alle husene ligger på forskellige koder, og som sagt det er 15.200 kvadratmeter, og noget, der svarer til cirka lidt over 100 rumligheder, der skulle laves beregninger af, blev vi nødsaget til faktisk at gå ind og dele modellerne op. Det gjorde så, at vi faktisk kunne få nogle ret simple resultater ud ret hurtigt, da modellen blev betydeligt mindre, og egentlig var ekstremt givtigt i forhold til vores designproces. At man via det tegnprogram, man egentlig sidder og tegner i, hurtigt bare kunne tage og lave en dagslysberegning og få et resultat ud, som man hurtigt kunne justere i modellen. Og det er ekstremt givtigt.
det er faktisk også endt med, at vi går videre i de afsluttende faser her nu, og kunne overlevere en rapport til vores bygherre, som beviser, at hele projektet faktisk lever op til de dagslydskrav, der foreskrives af byens reglement. Og det har fungeret virkelig, virkelig godt. Vi har mødt et par bump på vejen på grund af vores projekt, der måske har været ekstremt tegnet igennem og været meget detaljeret, men ved at reducere detaljegraden i ens model, har vi kunne komme frem til at få nogle rigtig gode resultater. Ja, det er det, jeg vil introducere. Perfekt. Tak skal du have, Rasmus. Så i virkeligheden vil det sige, at I har sparet en del tid ved at lave beregningerne på den her måde. Ja, helt korrekt. Ja. Perfekt. Jeg har lige det sidste spørgeskema til jer, som ser sådan her ud. Kan du se fordele ved at anvende en applikation som Naviate Daylight i dit daglige arbejde? Hvis I gider at svare på det. Så er der er kommet yderligere spørgsmål ind, og en del af dem er tekniske, som vi vil svare på efterfølgende, men et af spørgsmålene er en ting, som jeg i hvert fald godt kan svare på, og det er, hvad koster en licens til Naviate Daylight, og den koster 7.800 årligt. Så det er prisen på det. Hvis vi ser på resultatet af denne her, så er der naturligvis en del, der kan se fordel ved at bruge noget Naviate Daylight eller andet i deres daglige arbejde med dagslysberegning. Det var, hvad vi havde herfra. Husk, at der hver måned vil køre et webinar med en kundecase og noget rent teknik på det. Jeg mener, at næste gang bliver det, så vidt jeg husker, noget omkring noget BIM 360, Autodesk løsning BIM 360. Så det håber jeg at se jer til også. Så tak for jeres deltagelse. Tak for nu.